køer og kyllinger og grise, men ingen får. Jeg har et par får. Så bare roligt, de findes. Nå, ja, det kan jeg sagtens, men du er bare ikke... Nå, der. Når du røg ud af den. Ja, simpelthen. Wait a second. Bootet. Kan jeg ikke lige gøre noget så permissions, og så kan jeg bare add dig her. Så kan du selv hoppe herind. That's great. Sådan. Hvad fik jeg der? Arrow of Poison. Det var med vildt lige chat. Hvordan går det? Det går dejligt, om du sender mig ind. Går det godt med højere hos dig? Nå, der var desværre ikke nok, der sov. Det bliver en større udfordring nu, ikke? Jo, det gør. Flere vi bliver. Men det er også fint nok. That's part of the fun. Det kan ikke blive ved med at være nemt. Small stone tablet. Okay. Okay, jeg fik tømt min bag of holding. Jeg skal have redstone. Det er jo bare ned, ikke? Det dropper du igen. Må ikke du kan gøre noget ved det, Anne-Sophie? Altså, jeg har sgu også tænket meget med alle de her ting. Og jeg må også, altså, jeg kan da vise dig her. Video settings, jeg kører altså kun 8 i render distance. Jeg kører fast graphics. Så. Du ved. Jeg har AA off og så videre. It's just numbers, you know? Især render distance gør en kæmpe forskel. Ej, hvor bliver der bare varmere og varmere herinde, mand. Okay, det jeg egentlig leder efter lige nu, det er lige at få noget mad med. Får jeg godt se, jeg er begyndt at være lidt low. Noget brød. Og ellers så vores iron axe er ret low, men I guess vi har iron nu, så jeg kunne godt bare lave en ny. Smid den ud. Det går til at spillet åbenbart, ikke? Sådan. Gør sådan her. Sådan der. Hvordan kunne jeg join uden whitelist? Måske var du whitelist. Var du inde på den gamle verden, Anne-Sophie? For et par måneder siden? Lige meget. Hvorfor ikke? Nå. It was you all along that echoed.
Jeg ved det sgu ikke, Anders Vim. Hov, jeg har sgu da også fået et par levels her nu. Sådan der. Vi er oppe på 18 nu i farming. Jeg tror allerede, det er den, der døde mest. Ja, men det er også lidt hardcore, det her. Det er ikke nemt. Vi døde fandme også meget på den første verden der, Maxi. Det var helt sygt. Det er for pokker. Det gjorde vi meget af. Det var selvvort her. Det gjorde vi også meget i. Okay, så vi har iron nu. Nu mangler jeg redstone, og jeg tror, for at få redstone, skal jeg faktisk længere ned. Så måske skulle jeg faktisk bare gå tilbage til vores main trappe her, og så bare ned herfra, i stedet for. Så vi går den her vej. Revenge! Revenge! Der er en vampyr hernede, for some reason. Okay. Du mangler? Mangler du hvad? Siger du? Hej Jule. Hvad så med den? Fuld gamer. Du får ikke uld af fårene. Du skal bruge shears på får. For at få uld, mate. Okay. Hvordan kommer jeg ned?
Det har jeg selvfølgelig ikke lige overvejet. Sådan der. Nice. Jeg bliver altid lidt bange, når man kommer ned i sådan et nyt cave-system der. Især når der bare er en kiste der. Og alle dem, der vogter den kiste der, ja. Hvad er det der? Ikke en skid. Amethyst ore. Okay, bare en spøgelsesdude. Spøgelsesdude skal ikke rigtig noget. Det lærte jeg efter, at jeg har nakket rigtig mange af dem. Selvfølgelig. Der er også en kiste der. Du har været lidt mere nede, end jeg har, Max. Har du bare fundet sådan random crates og kister uden... Jeg har ikke været så meget nede. Okay. Jeg vil heldig at finde sådan en... Vampyrtårn. Hvor der så var en del godter. Aha. Vi skal også på et tidspunkt, Max, når vi kan, få lavet nogle waystones mellem din og min base. Yep. Jeg har fået et par enderpearls, så... Er serveren åben 24/7? Ja, umiddelbart er den. Bortset fra, når Simon lige vælger at nedlægge den. Præcis, bortset fra, når Simon han lige vælger at sige, nu skal jeg trade PoE. Så dør den. Der er bare nogle crates her. Det er en sealed smith crate. Ja, de er der bare rundt omkring. Det var der også de er der bare... no. Oh, yes. Okay, we're good. Oh, in mimic! The first guy is in mimic. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke døde det der. Det går helt galt nu. There's monsters everywhere. Stressful. Very stressful. Tin ore mener jeg også, jeg brugte til et eller andet. Måske var det bare på smelterhvide, at det var faktisk okay. Potassium ore. Let's go. All the XP. XP'ing. Goblin.
Flere goblins. Opal ore. Nej, jeg skulle bruge opals til et eller andet. I want him. I got him. I want it. I got it. Stormy crystal ore. Sapphire ore. Okay, nu sker der altså ting og sager her. Okay, jeg har ikke mere plads i mit inventory. Så bag of holding, you're up. Nice. Lad os lige sørge for at tage et svær ud. Hvis det her nu skulle gå i stykker. Åh, det er en af de her. Sådan en crevasses. Glowing mushroom. Det kan man lave health potions af i Terraria. Jeg ved ikke, om man kan i Minecraft. Maxi, du be sleeping. Ja, Mal har... Eller, jeg tror det er 5, vi skal bruge her. Så er du næsten alle. Er det ikke bare 3? 3. Er det ikke bare 50%? Nej, 2. Jeg tror bare det er 50% af serveren. Jeg er jo 3, ja. Så hvad, en til? Jeg tror også det er begrænset om folk overhovedet har en seng endnu. Bare kraften for langsom, mand. Oh, hvad er det der? Onyx ore. Oh, that's new. Oh, let ore. Nej, den har jeg ikke haft det nu. And Sophie left the game again. Gætter på, at det ikke helt fungerede så. Oof. Vibranium ore. Hvad er det her? Permafrost. Okay, shoot. Så kan vi sove. Det er true. Nu skal I bare være 2. Jeg er lige gammel at slås mod sin boligskramsel. Under jorden. Jeg kan stadig op i den høje ærne. Pyt nok, det går nok, så jeg kan se dig. Ja, det er fair. Jamen, det havde da været hyggeligt, hvis du kunne join. Du er en vampire forest, det lyder helt sygt. Iced stone. What does even that mean? Åh, okay. Ja. Det er de der... blæksprutter der. Lidt spydende blæksprutter. Det er så hyggeligt. Kan jeg nakke en? Åh, oh, redstone! That's what I came for. Er der bare kun en af dem? De der blæksprutter der? Åh, imponerende. Dejligt. Dejligt. Ah, der skulle man jo have haft en spand vand med. Oh, hvad? Har jeg ikke spanden på mig?
Nej, dem er der jeg sgu af, så. Fossil. Okay, så vibranium er ikke noget, vi kan tage. Det kan min diamond pickaxe ikke, eller en obsidian pickaxe ikke. Lead ore, sapphire ore. Jeg mindes, jeg skal bruge det der sapphire ore til et eller andet også. Amethyst ore. Oh. Drum zombie. Kan man aldrig stole på. Uh-oh. Der var et eller andet syg lyd der. Det skal vi ikke have. Der går vi den anden vej. Okay, var det bare redstone jeg skulle have? Det tror jeg faktisk. Så kan vi jo prøve at bevæge os tilbage igen. Se om vi kan finde vej. Jeg tror måske jeg har været lidt dårlig til at sætte torches den her gang. Det viser sig ikke at være smart senere. Åh, oh, der. Nice. Jeg skal lige spise. Jo. Og derefter handle, så der går nok lige et stykke tid. Ja. Ja, men jeg tror også, jeg skal spise snart. Så det... Jo da. Vi snakkes bare ved. Ej, vi løber op igen. En eller anden dag, så står der zombier hernede. I nu kan de heldigvis ikke komme herned. Jeg sover nu, by the way, hvis I gerne vil have, at det bliver dag igen. Nice. Good shit, good shit. Ja, I skal ikke være bange for, at jeg går offline, og så serveren går ned. Det gør den ikke. Den kører bare derudad. Men jeg skal have noget med på et tidspunkt. Fik en lille turtle body. Opal. Book of Shadows. Eller Token of Remedies. The gem in its core seems to absorb weaker ailments, such as weakness and nausea. Okay, nice. Og hvad er det her? Book of Shadows. En black petal block kan vi nok godt lave. Åh, vi kan nemmere lave det der floral powder. Mandrake rooten har vi dog ikke lige nu. Dræb mig. Why though?
Sådan der. Okay. Skal vi se, om vi kan komme tættere på det der fucking storage der. Ja, jeg tror vi har det helt nu. Den der. Redstone. Nether quartz. Hvor end det er henne. Der. On crate. Har vi ikke nogle crates? Jo. Okay. One of those. Kan vi lave to? Så mangler vi nether quartz. Fint. Derudover, så skal vi jo have en tier 1 storage module. Så skal vi have to quartz, redstone, iron, gold nuggets. On crates. Jeg mangler der. Jeg mangler en nether quartz. Fik du hørt maden kom? Jeg hørte det godt, ja. Oh shit, der er the laggings. Cheat though. I just don't have time right now. Der. Men godt, jeg har en masse af det. Og hvad ellers? Nugget? Var det gold nuggets? Ja. Dem skulle vi også gerne have en masse af. Et eller andet sted. Død 15 gange, yikes. Hvor er vores nugget? En nickel nugget? No. That is not the one. Hvor er alle de der gold nuggets hen? The fuck? Der. Der er en. Ja, det er jo ikke nok. Hold on. Så er det nu, der spørgsmålet er. Ved du hvad? Vi laver den første storage ting herovre. Nice. Og den smider vi bare alt i. Der kan være 100 items. Det er en del. Men det er ikke uendelig mange. Hvad var det?
Shock Pendant. Den tager vi. En Iron Nugget. Hvad gør den her? Has a chance to strike attackers with lightning when worn. It's pretty cool. Nice. Jeg er en vampyr, ved ikke hvordan jeg fjerner det. Godt spørgsmål. Lad os lige se. Vampyr, det er noget med at hernede kan man... Become a vampire. Der er et eller andet måde, man kan fjerne det på. Er det holy water? Ja, du bliver sgu nok nødt til bare at google det eller andet. Jeg ved det sgu ikke. Det er pisse irriterende. Jamen, så skal du lade være med at blive fucking billigere med vampyr, jo. Man kan ændre ram i modpacken. Let's see that. Ja, altså, du skulle have de der 8 GB ram sat på, ikke? Mindst. Så det er nok 8,5, hedder det. Så hvis du ikke har gjort det, så gør det i hvert fald en stor forskel. Okay. Så nu... Not intoxicated. Okay. Spurgt. Så nu skulle vi gerne... Hvor mange klasser har vi tilbage herovre? Der er stadigvæk næsten 40, eller næsten, ja, der er 42 pladser tilbage. Og hvordan er det, vi opgraderer det der kort? Vi har faktisk nok til at kunne opgradere det, tror jeg. Ja, problemet er, at det hele ligger på kortet. Så jeg skal have Gold Nuggets. Nether Quartz. Redstone. Og så en chest. Jeg er lidt bange for at gøre det her, mens at jeg har den i hånden. Eller mens at alle mine ting er på, men I guess we'll try. Og man kan whiteliste Citronmand. Hvorfor er Citronmand ikke selv ind og spørge? Plus han skal follow stream, så plus nej. Ej, jeg whitelister ikke bare alle mulige dudes, som jeg ikke ved, hvem er. Man skal lige komme ind og sige hej. Og man skal follow streamen. Okay, jeg er lidt bange for at miste nogle af de her ting. Så lad mig lige... Jeg må bare lige tage de ting ud, som jeg tænker, det kunne være nice at beholde. Whitelist fuskeren. Den dag fuskeren, han henter Minecraft, så... Ja. Hvad
Okay, den der, den der, den der, den der, den der, den der. Den der, den der. Den der, den der, den der. Magic crystals. Ved du hvad, har vi bare plads til det hele, eller hvad? I den der bag of holding? Men der er ikke nogen grund til, at jeg kommer til at slette et eller andet, jo. Hvis jeg rent faktisk bare kan holde det hele. Og det kan jeg. Fint. Ved du hvad, vi kan teste. Så lad os putte en... lad os putte mushrooms ind. Og så tager den her ud. Jeg er personligt kæmpe modstander at lave baser tæt ved spawn, bare fordi det der alle er. Så hvis der skulle være en på et tidspunkt, der kommer ind for at fuck streamen op, eller serveren op, så er det der, han starter. by the way, I har voice in-game. Hvis I har sat det op, da I kom ind, så kan I bare trykke V, så kan I snakke. Man skulle vælge sådan sin mikrofon og sådan noget in-game. Så, så ja. Okay, lad os se her. Jeg skal have redstone. Jeg skal have nuggets. Hej Emilie. Og jeg skal have en chest. Og chesten har jeg åbenbart ikke. Så vi tager lige noget great wood. Og så laver vi lige en chest. Og så siger vi level 2. Åh, oh, der skal jeg have iron ingots. Never mind. Eller gold ingots. Og hvad manglede jeg så? Nether quartz. Nether quartz. Sådan der. Så tror jeg, vi vil være der. Og hvad koster den næste? Det er block. Okay, jeg tror en tier 2 er nok. Så lad os prøve at putte den i. Mushrooms er stadig i, så vi kunne sagtens have gjort det. Men så ved vi bare det til fremtiden. Sådan. Nice. Så har vi stadig masser af plads. Hvad lavede du der? Lige der, der opgraderede jeg mit storage fra at have 100 pladser til 200 pladser. Der er også en 300 pladser. Fordi jeg er ved at få rykket alt det her storage. Eller, den her væg skal være en storage væg i stedet for. Og når jeg siger i stedet for, så den er jo en storage rig nu, men, you know. You know what I mean. Jeg skal have byttet de der fucking chests ud med noget ordentlig storage. Nice. Okay. Næste. Lotati, lotati. Og det bliver godt at få få fikset det her. Så laver vi nogle skilte og så videre, så det gør det nemt at sortere ting. Og der fik vi egentlig et fint system sidst. Det er nice, man kan snakke en game. Ja, jeg er helt enig. Nej. Så vi kommer til at lave storage op, storage nede. Og dem kan vi faktisk lave en del af. Men måske skal vi gøre lave en væg her.
Så hvad hvis vi gør sådan her? Og så laver vi storage der. Så laver vi en væg i midten, som vi kan sætte skilte på. Og så laver vi storage nedenunder os. Og så finder vi et nyt sted til den her. For det fede faktisk ved de her... nu skal jeg lige se. Kan vi lave en til? Ja, det burde vi godt kunne. Ej. Lad os... tag de ting ud, jeg skal bruge. Så jeg skal bruge nether quartz. Jeg skal bruge redstone. Jeg skal bruge nuggets. Jeg skal bruge ingots. Jeg skal bruge iron ingots. Jeg skal bruge chests. Og det tror jeg måske bare det. Ah, machine frame. Og så har vi også en machine frame. Den der. Boom. Så kan vi sætte... så kan vi sætte den ene der, og den anden nedunder. Og det vi skal bruge til at lave den her, det har vi allerede åbenbart. Og så vil jeg gerne have en level 2. Den kan vi også lave. Hov. Så den smider vi her i. Bom. Fuck, hvad er det, jeg kunne høre der? Er den herinde måske? Ja. Skal vi sove, chat? Nice. Det fede ved dem her er, jeg kan bare tage det her ud. Så kan jeg ødelægge den her. Så kan vi reparere det her. Så kan jeg faktisk bare sætte den hernede. Så kan jeg sætte den her her. Og den har alle mine ting. Hej, Morgen. Har du skiftet navn? Okay. Så de der ting vi vil gerne beholde. Sådan. Hvad har du søndag bestået af? Sovet længe, set en masse E3 coverage. Der har lige været Ubisoft Forward og så videre, som er sådan, det er sådan en gaming messe, hvor alle de nye spil bliver annonceret og så videre fra de forskellige firmaer, så Ubisoft har haft deres messe i går. Og så den så jeg. Catchet op på det. Ja. Og så har jeg bare været ude at handle. Og så har jeg stream. Okay, så jeg laver samme fordeling af ting, som jeg gjorde på sidste verden, tror jeg. Det fungerede rigtig fint. Så vi tager crystals et sted. Alt, der enten er en crystal, eller ligner en crystal.
ryger samme sted hen. Og det tager vi bare fra en anden af. Sådan der, det var bedre. Mangler noget? Nej, ikke netter. Nu skal jeg bruge. Fem år, det skal også sygt, mates. Det skal da også sygt. Jeg har streamet alt for længe, altså. Alt for mange år. Indigo Cave Crystal. Den skal vi selvfølgelig også have med. Den der skal vi også have med. Okay, cool. Og så den anden, det bliver bare rodekast lige nu. Men jeg starter med at tage alle de ting, der er crystals. I guess glass også kan gå med deri. Salt kan også komme med deri. Det der inferium essence kan også komme deri. Glowstone dust, sure. That's about it. Og hernede fra har vi noget mere af det der essence. Nether wart, det kan også godt røge der i. Burde det nok ikke. Ved du hvad, det gør det heller ikke. Men essence rører der i. And that's about it. Så tror jeg, vi har vores crystals ting. Så skal vi have et sign. Som er planker og en stik. Så vi gør det med de her planker. Det kan vi gøre. Tre signs. I hvert fald rigeligt for nu. Og det der skal stå, det er... hvordan er det, jeg laver backspace her? Her. Sådan der. Hvordan var det, jeg gjorde det her? Crystals? Nå, det var måske bare sådan der. Nå, hvad er det? Rykkede jeg det bare til siden? Åh. Oh. Kan man... nej, man kan ikke undo. Ja, og så står der hernede. Der står så... Der står rod. Der står andet. Lige nu. Og den rykker vi helt derover. Nice. Så kan vi begynde at tømme deri.
Ja, det er virkelig lige high quality content stream, vi har her lige nu. Det er bare mig, der rydder op. Det kan altså noget. Sådan. Det er altså også close, vi får den der fyldt op. Det er lige ved og næsten. Det kan være 18. Ingen gang. 16 ting endnu. Okay. Ind under andet skulle vi jo gerne have noget wood. Har vi ikke great wood? Jo. Det gemte sig bare et eller andet sted. Så der gør vi sådan her. Og så skal vi have lavet nogle flere af de der. Og til det skal vi have de der hedder frames, machine frames eller sådan noget, ikke? Den der. Og der skal vi have mere blue dye. Og det vil vi skulle have fra... Ja. Mystical blue. Gøjl og gøjl. Og vi har også den her chest her, faktisk. Der skal vi faktisk passe på, fordi at jeg er fyldt op lige nu. Ej, så det venter vi med. Det venter vi lidt med. Vi kan måske tage alt, der hedder crystals, som er faktisk meget af det her. Der er shards, quartz, nitrates. Alle dem der, dem der, den der, den der. Den der, den der, den kan vi smelte. Sure. Sure. Ikke clay. Fint. Bom. Skidegodt jo, skidegodt. Hvem er det, er jeg i chatten, der sidder på min Discord lige nu? Nede i Minecraft-rummet? Hvem end det er, vil du være sød og ændre dit Discord-navn, ellers så banner jeg dig fra min Discord. Det er for sygt et navn. Okay. Så, hvad er det, der skal til for at lave de der machine frames? Det var det der blue dye. Okay.
Ja, det er fint, Sebastian. Sorry, jeg har bare, du ved, der er ikke, jeg gider ikke se på sådan noget. Jeg er ikke 12 længere. Okay, gutter og gutinder, jeg er done for nu, men jeg tror, jeg kommer online igen, efter jeg har spist, men jeg skal lige have noget mad. Lige sten lidt, så der går måske lige en times tid, så er jeg tilbage. Simlar, stop fucking up my outro. Men i hvert fald skal I have kæmpe tak for at se med, og tak fordi, og tak for at join serveren. Min til lot. Det er jeg glad for. Det gør det lidt mere hyggeligt, når der er en masse mennesker inde. Og jeg håber også, I synes, det er nice. Og sig til, hvis der skulle være et eller andet med serveren.